håb, at I vil kalde mig menneske. Men sådan noget, brug nu jeres energi i andet. Prøv at høre her. Der er små ting, der afgør, at de fører 2-0. Vi giver faktisk 2 mål væk. Det var min, det var min. Vi giver 2 mål væk, ikke også? Resten af spillet, vi har masser af chancer, ikke også? Det var med at rende og skændes. Jeg sagde det i en kamp. Det var med at rende og skændes. Ja. I spiller fremragende alle sammen, ikke også? Hvorfor ikke? De spiller godt, ikke også? De, altså, det er godt hold derovre, ikke også? De er lidt på den. Det er klart, de får også nogle chancer, vi er også nødt til at komme fremad, ikke også? Hold nu bare rejsen op, og lad være positiv, ikke også? Selvom det ikke lykkes. Nu glider jeg ikke det der mudder, der er noget. Ja, altså. Det er godt på første runde, det er, at du har på grund af det der lorte mod. Ja, det er godt. Det er ikke det, jeg kan tale om. Du kan lytte før de første 10 minutter, vi vidste ikke, hvordan vi spiller, vi ved ikke, hvor vi skal stå. Nu har vi det. Det gør jeg. Nu ved vi, hvor vi skal stå. Det er derfor, det går så godt. Det er jo dyre lærpenge. Vi gør jo 2.